Mia, går du lige hen til mami? Op på fødderne, skat. Op og gå på fødderne, ikke også? Du skal gå på fødderne. Kan du gå på fødderne? Kan du gå på fødderne, skat? Ja, så går vi i gang. Så. Hej Mia, kan du gå? Hej. Hej. Kommer du lige over til mami? Mia. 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 Hej. Hej snusen.